Det er mig. Jeg hedder Lotte. Jeg er så sur, fordi Tanja, min bedste veninde, er rejst på ferie. Det er min storebror Øfe. Han tænker kun på at spille fodbold, og jeg må aldrig være med. Her er min mor. Hun arbejder på et kontor hos en, som hedder Mikkelsen. Han råber og skriger dagen lang. Ham her, det er min far. Han har en pølsevogn og en bilforretning. Han arbejder altid, for han elsker at tjene penge. En dag jeg var i bad, begyndte min navle at vokse, og når jeg trykker på den, bliver jeg usynlig. Efter den dag er Øffe blevet så flink, for nu har vi en hemmelighed sammen. Jeg har en idé, sagde Øffe. Vi skal over til Mads. På vejen derover forskrækkede jeg 2 gamle damer. De havde aldrig før set en, der kunne blive usynlig. Mads blev sendt ud efter publikum, for Øffe skulle lave trylleshow. Jeg skulle være den svævende appelsin, der talte arabisk, og det var ret skæg. Folk var helt vilde, men Øffe var bare sur og sagde, du ødelægger hele mit show. Det synes jeg ikke, han kunne være bekendt. Så gav han mig bare 2 kroner. Pille ud og sætte nogle flere stole op, sagde han. Så blev jeg sur. Vi begyndte på et nyt show. Nede i haven sad Tine. Hende er Øffe helt vild med, det ved jeg. Så jeg drillede ham med og kastede appelsinen i hovedet på ham. Alle grinede af ham. Det er han rigtig godt af. Han kunne bare opføre sig ordentligt.